og jeg har skrevet ned, fordi nogle stor taler er ikke, så jeg skal helst have noget, jeg kan forholde mig til her. Kernes Jørgen, hvis man kigger på oversigten over formænd siden 1888, da klubben blev grundlagt, har der historisk set kun været den samme mand på formandsposten i gennemsnit 2 år. Og der må man sige, at der er du suverænt den, der har siddet længst tid. Så det skal du først og fremmest have tak for. Et tak for de mere end 25 år, du har holdt sammen på Vejle IF, og gennem årene har givet inspiration til andre, mig selv inklusiv. Du har om nogen været medvirkende til, at jeg selv er gået ind i det frivillige arbejde, som det er at drive en idrætsforening. Vi har i daglig ledelse ikke altid været enige om tingene, hvilket har ført til både diskussioner og mange lange snakke, som stort set altid er endt ud i endnu et godt tiltag for Vejle IF. Netop vores forskel er helt sikkert med til, at Vejle IF er et godt sted at være. Gennem årene har du aldrig været bleg for at gå med i og omkring arbejdet med idéer, der kunne gøre Vejle IF kendt på verdenskortet i Danmark. Der har været bydyster, nordkystre, hvor du straks var med på ideen om, at det skulle selvfølgelig afholdes på stadion. Vi løber med Frederik, Åben Idrætsdag, Sankt Hans, Fastelavn, fodboldskole og meget mere. Du har i mange år også været formand for fodboldafdelingen, som helt klart har haft succes med dig ved roret, ikke mindst med din nyeste bedrift efter flere års arbejde, en kunstgræsbane, som i dag bliver officielt indviet. I 2009 fik vi barslet en fitnessafdeling på plads. Det medførte blandt andet, at vi fik kameraovervågning, og hvis man var i tvivl inden, så er man det ikke længere. Du er afgjort foreningens mand. Der er ikke mange dage, man ikke på kameraerne kan se dig i klubben. Altid klar til at hjælpe, hvis der er brug for det, og altid klar til både de lette og alvorlige snakke, både om klubbearbejde, men så særlig også om eventuelle personlige problemer i dagligdagen. Også et stort tak for det. Jeg ved, at du bare så på tiltag, som forhåbentlig kan lokke flere børn med i Vejle IF, og ser frem til et godt samarbejde om dette. Vi andre i daglig ledelse var lidt på herres magt, at vi skulle finde ud af, hvad du skulle have af Vejle IF for det store arbejde gennem tiderne. Vi ved, at du kan lide at rejse rundt og følge fodboldkampe på diverse stadioner, både i Danmark og i udlandet, og at du gerne, hvis chancen byder sig, vil give en lille en. Så hvis vi bliver enige om at give dig en lille check, så kan du altid selv finde ud af, hvad den skal bruges til. Stort tillykke med de år, der er gået, og vi håber på mange gode år sammen om Vejle IF i fremtiden. Venlig hilsen, Flemming, Martin og Tove. Talerne, så kan I lige nå at få lidt mere at spise og drikke, inden vi trækker ud til kunstgræsbanen.